Leve menneske, det er en forestilling om små menneskers små liv. Og når jeg siger små, så er det vi små. Det er ikke de små. Det er ikke vores hensigt at hænge nogen ud. Vi laver ikke satire, så det er ikke cirkusklovnen eller den satiriske klovn, vi snakker om, men det er klovnen i livet, dig og mig. Britiske dramatiker Hal Pinter, han siger, at livet er tragikomisk, fordi det er baseret på forstillelse og på menneskenes ulidelige selvovervurdering. Og når vi på holdet her omkring Leve Menneske snakker om den måde, vi agerer på, eller er til i verden på, så er vi jo enige om, at der er en kæmpestor forskel på den måde, som vi tror, vi fremstår på, og den måde, vi gerne vil, at andre skal opfatte os på, og så den måde, som vi reelt handler på i en given situation. Det er komisk, fordi det er sandt. Det er tragikomisk, fordi det er sandt, og det er frygtelig sørgeligt, fordi det er sandt.